Hvordan finder du den fulde tekst til en artikel? Du kunne have fundet den ved en emnesøgning, f.eks. i Scopus, som her. Det kunne også være PubMed eller Signal. Det er det lille logo, der ligger under titlen, du skal have fat i. Du klikker på logoet, en Language Solver hedder den, og så får du at vide, om vi har købt en fuldtekstudgave til artiklen. Det har vi. Læs teksten online her, og når du klikker der, kommer du hen til forlaget. Forlaget har lagt en pdf ved. Den er for oven eller et sted ved siderne, meget sjældent i bunden. Der er også en HTML-udgave, en almindelig hjemmesideudgave, og den vil jeg bruge nu, når jeg kommer til et eksempel, hvor man kunne forestille sig, at du har artiklen liggende i papir, og i referencerne finder du en artikel, du gerne vil finde. Nu bruger jeg bare referencerne på den her artikel. Jeg går ned til den reference, jeg gerne vil finde. Og det er artiklens titel, vi skal finde. I det her tilfælde kan jeg bare kopiere titlen. Og så tager jeg den med hen til phbibliotek.dk, altså vores egen bibliotekshjemmeside, og putter den i søgefeltet. Husk at skifte fra bøger og danske artikler til internationale artikler. Så søger jeg, og det tager lidt tid, for der er rigtig mange artikler i den database. Så er den klar, og man klikker på titlen. Den her gang var vi ikke heldige. Vi har ikke købt en fuldtekstudgave af den her reference. Men lige nedenunder er der en link til bestil artikel via bibliotek, og den er du selvfølgelig velkommen til at bruge. Det tager mellem 5 og 7 dage for en artikel at nå frem. Du kan også prøve at kigge i Google Scholar, om den skulle ligge et eller andet sted på nettet. Det kan godt betale sig at kigge efter der, inden du bestiller. Den her gang var vi heldige. Der ligger en pdf-udgave på nettet, og den kan man så bare hente. Det er måderne at finde en artikel i dens fulde tekst. Language Solveren, når du har lavet en emnesøgning i en base, eller hvis du har en titel, du gerne vil finde, så tag titlen med hen til phbibliotek.dk og søg den. Husk og klik i internationale artikler. Det kan betale sig, inden du bestiller, lige at tjekke i Google Scholar, om der skulle ligge en fuldtekstudgave på nettet. Det var måderne. Der er undtagelser. Og skulle du løbe ind i en, så spørg på biblioteket. Spørg i det hele taget altid på biblioteket. Vi ses.